Hej. Hej. Okay. Vi skal til noget rigtig kedeligt på skolen. Vi har glemt at sige, hvad vi hedder. Jeg hedder Cecilia. Jamen, du plejer bare at sige, du ikke kan sige det, så... Jeg hedder Cecilia. Og det er ingenting. Nej. Helle. Jo. Okay, vi vil gøre os klar, kan man sige. Lidt puder og sådan noget. Og så vil vi faktisk også vise noget sejt noget med den her. Den ser lige så ud. Det gør det også se, fordi at... Ja, langt væk. Men når den kommer tæt, og man smager den ind, så er den faktisk... Ja, og jeg kan se, den går ind i huden. Og jeg vil bruge den her. Den er... Det er lidt svært at finde kameraet nogle gange. Hvor kommer den egentlig fra? Er det en mørke en, eller kan næsten ikke se den? Jeg kan kun se den glimter. Det er en rose idylle. Idylle. Nummer 53. Vi har faktisk meget at lave i dag, om mandagen. Først noget til skydning. Ja, vi er awesome piger. Hvor mit spejl henne? Det kaster du væk. Nej, jeg gør ikke. Undskyld. Øjeblik. Nå, du var her. Der var ingen på skærmen imens. Hun tager kameraet. Hun tager spejlet. Okay. Au, min tog. Det er fordi, jeg nåede at være med min computer. Hej. Skal vi lægge det, eller vil det blive med at tale? Vi lægger det, og jeg tager sætte også hår, så hvor din hår der. Au, jeg fik noget øjet. Ej, jeg havde Maxim i blå øje. Og det er den dårlige hårbost, der går rundt. Ja, min anden er væk. Så jeg er noget drønnet hår, men dårlig. I kan nok ikke se hende ligge på, men du kunne have brugt det der spejl. Nej, det kan jeg ikke bruge. Det kan jeg ikke se. Hvor er mit hår? Au. Jeg sagde, den her hår bare skik rundt. Til hele verden. Nej, så nej. Ja. Til hele verden er det efter dem ser den. Jeg tror, Kina ser den. Hvad? Kina ser den. Kina? Ja. Hvorfor tror du det? Det kunne egentlig være ret fedt. Hvis de altid kan finde ud af det. Må jeg lige prøve lige at vise mig med spejlet? Jeg kan ikke se det der. Shit, jeg kan ikke se noget. Ja, okay, det er okay. Nu glemte jeg bare, at jeg slet ikke er færdig. Se, man kan ikke se det, man kan bare se det glimter. Altså, nu kan I ikke se, vel? Jo, det glimter. Det glimter! Det glimter! Ej, det så lidt dumt ud. Det glimter! Altså, den her, jo. Så bare. Jeg skal bruge ret meget. Og jeg skal prøve at ikke få alt mit hår med. Dæk lidt af det. Den dækkede egentlig ret godt. Ja, I vil helst ikke ud, hvor jeg tager det hen. På næsen? Nej. Under øjet? Så var der stillhed. Jeg vidste det. For helvede. Jeg banede ikke. Jo, for det må man ikke. Jeg gør så. Dækker det ikke egentlig ret godt? Jo, må jeg lige prøve at se i spejlet? Ja, det er fint nok. Jeg skal lige bruge den her. Hvad? I vil ikke se, hvad man laver. Kom her til mig. Se, der er jo virkelig dårligt lavet. Jeg er halv rødhåret. Au. Du er ikke halv rødhåret. Kvart. Ja. Kvart så. Der er lige meget mit hår af. Det gjorde ondt. Meget. Og så giver man børsten skylden. Nej. Nu er det... Jo. Lad mig se. Er det fint nok nu? Jeg gider ikke til at lave det igen, så det må det være. Ja, jeg har valgt at have flat.
Ja, nu har jeg opsat hår. Ja. Så kommer spøgelset. Nu må du gerne løbe. Zombie. Ej. Okay, skal du ikke have det der på? Prøv at se mit hår. Jeg ved godt, jeg overskyld. Jo. Altså, nu må I gerne lige vide en ting, som jeg ikke gad have på dette video. Mine briller. Hun er lækker uanset hvad, hun gider ikke. De er virkelig grimme. Au for! Hun var en vampyr, hun kunne bare ikke så den der. Han hyr. Nej. Jeg er et menneske. Et meget uhyggeligt menneske. Jeg så det her. Det var også meningen. Jeg har stadig ikke fået mit tændspil fra dig. Jeg kan det igen. Jeg er træt. Jeg skal. Og jeg overvejer lidt at tage min ørering i. Hvor har du taget det her på? Hallo, du må gerne tage min lipgloss op igen, altså. Hvor har du taget på? Under øjnene. Jeg pink. Det kan jeg godt lide, jeg lige har slået op. Men Pink eller er det lyserød? det er jo ikke stadig lyserød. Du kan prøve at kigge dig selv i spejlet. Du har et spejl i hånden. Det ved jeg godt, men nu er den ikke væk. Og hår på læberne. Nå. I næste video er jeg i hvert fald gerne vise jer, hvad jeg vil have på til min fødselsdag sminke. Jeg har helt specielt sminke, jeg skal på. Så er vi færdige? Nej. Det er vi ikke. Den er helt ødelagt. Nå, så er vi færdige. Nej. Ikke alligevel. Jeg er virkelig taget til det her. Og du siger ikke noget af det. Hesten i min idrætsklasse. Fedt, så kan man lige så godt tage lidt overskyldet på. Hej mennesker. Det er en pincet. Ja. Nå, jeg har fået det her. Sminke på bukserne. Duen er det her. Ellers så bliver jeg der. Det er en lipgloss til at beskytte en anden en, hvis du har sådan en rød på. Så jeg kan bruge på den. Nej, for den der beskytter jo allerede med glimmer. Hey, jeg spørger bare. Nu forsvinder jeg bag træet. Hvor er den gode mascara? Min mascara, ikke? Lidt. Er det ikke de her farver, du bruger? Nej. Er det ikke lidt ligesom den nederste? Jeg bruger den øverste. Okay. Og den der har jeg ikke brugt. Fordi at der står det der på. Og jeg elsker det, der står der på. Hvad står der? Står der farverne? Nej, det står, at det bruges til. Ja. Så bliver jeg så klog. Det er sgu dejligt. Nej! Fuck, jeg har brugt til det her. Ja, nu er den over væk. Smid alting væk. Der var det. Må jeg slå den? Jeg skal bruge et eller andet her i. Kan jeg få spejlet den her gang? Glitter! Skal jeg glitter på øjnene? Nej, det overvejer jeg ikke. Det overvejer jeg ikke. Seriøst, jeg kan ikke gå den. Ikke. En lækkert noget, der er meget jeg køber. Hele ovnen. Kæmper sig selv. Du kæmpede.
Nå, så er jeg færdig med vin. Hvis jeg bliver ved med at få hår i munden, så går det ikke særlig godt. Ja, nu kan I se hende bag. Det var ikke så dem. Med dig. Nå. Ja, vent mig herovre. Så er vi færdige. Ikke? Hej. Du er rigtig yndig. Farvel.